Hej og velkommen til efterårsfiskeri, test og unboxing. I dag der starter vi med at kigge på nogle af de ting vi har fået hjem, som vi har været ude at teste i de forskellige Put&Takes. Til at starte med har vi den her PFB UFO fra Effektlageret, som koster 70 kroner, hvor vi var forbi Filskov Put&Take, hvor den leverede en rigtig fin fisk. Den er derfor klart en anbefaling herfra. Det næste jeg fandt i pakken, det var en Vestin Fidusen, som vejer 3 gram. Vi var forbi med den i hvilestedet Put&Take. Det er en Fidusen Custom Sunset. Den koster 35 kroner og kan købes ved Effektlageret. Til sidst var vi en lille tur i Kongeåen, hvor vi blandt andet fangede flere fisk på små mikrospindere. Vi fangede blandt andet denne havørred, som var en fin størrelse. Tak fordi du så vores lille video til jer i dag. Vi kommer snart ud med mange flere videoer, så husk at like og følg for mere.